Vi har vel overstået vores Facebook-løb her i Dyrehaven på Hermitageløbsruten, hvor jeg havde inviteret åbent ud på Facebook og Twitter, at man kunne komme her i dag og tage en løbetur sammen med mig. Og jeg fik en række af mine sponsorer, Eko og Kraft og High Five, stillet op med præmier og med drikke og energibar til løbet, og Challenge Copenhagen havde også været meget behjælpelig med drikkedunke til alle deltagerne, og også nogle startnumre til deres 4-18-4 motionstriathlon i forbindelse med Challenge Copenhagen i august. Så der var mødt omkring 120 personer op her, så det var simpelthen en ordentlig hale af folk, der fulgte med mig rundt i Dyrehaven her den her dejlige sommereftermiddag. Så det var en fantastisk oplevelse. Jeg er utrolig glad for, at der var så mange, der bakkede op om det, og jeg tror også, at folk fik meget af det. Efter vi havde løbet, så delte vi først de her lodtrækningspræmier ud, og dernæst var der mulighed for at stille mig spørgsmål. Så der kom en masse rigtig gode spørgsmål om, hvordan man skulle forberede sig til triathlon, og hvordan jeg gjorde forskellige ting, og hvordan jeg tænkte om forskellige ting undervejs osv. Det er altid interessant, både for mig og forhåbentlig for dem, der lytter. Så det er nok et koncept, som skal gentages på et tidspunkt. Må vi se, om det kan blive mere her i sommer, men ellers i hvert fald til næste sommer kunne jeg godt tænke mig at lave noget lignende igen.